gået i science-hjørnet. Vi skal tale om kvanteteknologi. Forskning i brugen af universets allermindste byggesten skal nemlig give Europa et teknologisk forspring. Og derfor er EU-kommissionen nu klar til at spytte milliarder af kroner i et nyt forskningsprogram i netop kvanteteknologi. Det var i hvert fald sådan, budskabet lød på et pressemøde tidligere i dag, hvor kommissionen fremlagde de her planer om det nye store europæiske projekt med et budget på 7,5 milliarder kroner. Håbet er, at kvanteteknologien inden for få år vil revolutionere både videnskab og industri, og ikke mindst skabe grundlag for en række nye produkter. And that's going like we went in classical physics to the quantum physics. It's solving problems that you don't even dare to imagine that they exist, and you cannot solve it with the classical way of today. Og der er et større kapløb i gang om at have førertrøjen på inden for kvanteteknologien. I forrige uge lavede Innovationsfonden herhjemme den største investering i fondens historie, da den gav 80 millioner kroner til et nyt center for kvanteteknologi, men der er hård kamp, for i Holland har man smidt op mod 1 milliard kroner i udviklingen af en kvantecomputer. Og i Storbritannien vil man gerne investere næsten 3 milliarder kroner for at gøre landet til centrum for kvanteteknologien. Det er dog Canada, der er længst fremme med investeringerne. Hele 7 milliarder kroner har de kastet i kampen for at sætte sig på kvantetronen, kan man vel kalde den. Og så velkommen til dig, Peter Lodahl, forsker i netop kvanteteknologi på Niels Bohr Instituttet. Prøv en gang at forklare for os, først og fremmest, hvorfor det er så vigtigt at komme allerforrest i det her kapløb. Altså, kvanteteknologien giver jo anledning til en række nye anvendelser, og det, som vi på godt dansk kalder disruptive teknologi, altså helt grundlæggende ny teknologi, som overflødiggør den eksisterende teknologi og giver helt nye løsninger. Det kan være inden for energi, det kan være inden for computerberegninger, altså supercomputer. Det er en game changer, med andre ord. Det er noget, der gør det helt nyt. Det er rigtigt, ja. Og det er derfor, det er vigtigt? Det er derfor, det er vigtigt. Hvad vil det så betyde, at EU måske vil bruge de her 7,5 milliarder kroner? Det er jo et kæmpe boost til området, til den europæiske satsning inden for det her område. Altså i Europa har vi meget, meget stærke forskningsgrupper inden for kvantefysik, og nu begynder vi at gøre det til teknologi, og det kræver massive investeringer, fordi det, når det er fuldstændig ny game-changing industri, jamen så skal det jo også bygges op, og det skal man se den her satsning som et forsøg på at bygge et nyt økosystem op for kvanteteknologi. Så alle de her forskellige punkter, vi hørte lige før, altså EU gør det, og Danmark gør det, og Storbritannien gør det, og i Holland er de i gang med at prøve på at bygge en kvantecomputer, altså arbejder alt det sammen? Ja, altså der er, man kan sige, forskning er i den grad samarbejde, men man kan sige, at vi går også i en ny retning nu, hvor det begynder at blive teknologi og kommercialisering. Og så er der en oprustning, der foregår, og det er helt klart det, man skal se det her som et udtryk for os, at i Europa ser man et behov for at opruste på kvanteteknologiområdet, fordi man ser det her store potentiale i det. Hvor langt er vi fremme i Danmark? Vi er langt fremme i Danmark. Vi har bestemt absolut førende forskningsaktiviteter inden for området, og vi har virkelig noget at bygge på, og investering på Innovationsfonden, som blev nævnt, er en meget vigtig seed-investering til at bygge igen et nationalt økosystem op, men som også indgår i en større sammenhæng i det europæiske flagship-projekt, hvor vi også er meget med i at forme det projekt. Og så man skal se det som økosystemer på forskellige niveauer. Lad os prøve at nørde os bare en lille bitte smule ned i det, uden at det bliver alt for teknisk, så alle vi andre ikke kan følge med længere. Ja. Du har lavet en video, der ret pædagogisk forklarer lidt af, hvad det er. Lad os lige prøve at se en lille bid af den. Ja. I atomernes kvanteverden kan et atom eller en lyspartikel, en såkaldt foton, godt befinde sig to steder på samme tid. Det kaldes superpositionsprincippet. Og to atomer eller fotoner kan blive entangled, det vil sige, at der skabes et kvantemekanisk link imellem dem. Det link kan bevares, selvom fotonerne rejser langt væk fra hinanden, og det betyder, at hvis vi måler på den ene foton, så vil dens entanglement partner blive påvirket med det samme, selvom de to fotoner kan befinde sig meget langt fra hinanden. Prøv en gang at forklare, altså fordi det er vel det her, for eksempel det her med superpositionsprincippet og entanglement, hvor der er den her forbindelse imellem, selvom det ikke er samme sted.
Ja. Er det det, som er så vanvittigt, og det, som åbner de her muligheder for, at det bliver helt nyt og spændende og game-changing? Det er det lige præcis. Altså det er, man kan sige, det er en af de ressourcerne, som man udnytter i kvanteteknologi. Altså at i atomernes verden, der er opført tingene så anderledes. Man kan være to forskellige steder på samme tid. Det er noget, vi ikke rigtig kan forstå i vores begrebsverden. Jeg har meget svært ved at få det ind i mit hoved, det må jeg altså alle tilstå. Ja, men det er hverdag i vores laboratorier, og det kan man sige, teori blev grundlagt af Niels Bohr samtidig i starten af 20. århundrede. Nu begynder vi at kunne totalt lave eksperimenter, hvor vi udnytter de her effekter hver evig eneste dag. Og så kan man så bygge teknologi videre på det. Og hvad bliver det så? Det bliver for eksempel til kvantecomputere, som blev nævnt. Altså det er smarte med, at hvis du kan være to forskellige steder på samme tid, hvis en foton kan være to forskellige steder på samme tid, så kan du have det, vi kalder en kvantebit. Altså en klassisk bit er, at du har enten det ene eller det andet, men nu har vi begge dele på samme tid. Hvis du kan regne på sådan en kvantemekanisk bit, du kan processere den, jamen så processerer du mere information, end hvis du havde enten den ene eller den anden. Så det er sådan grundprincippet i at lave kvanteberegninger. Og det kan så altså parallelt processere en hel mængde information, som vi slet ikke kan i dag. Og det var så computeren, men hvad ellers? Så kan man sende krypterede signaler til hinanden, hvor kvantemekanikkens love sikrer, at der ikke er nogen, der kan lytte med. Selv ikke en kvantecomputer, hvis man havde den til rådighed, ville kunne bryde de her koder. Man kan lave sensorer, som måler meget, meget præcist, som bruger kvantemekaniske effekter. Man kan lave atomure, som er meget præcise. Der er en række potentielle anvendelser inden for forskellige områder. Som også sundhed? Sundhed, ja. Der kvantecomputer og kvantesimulatorer virkelig vil kunne spille en rolle, fordi det vil være noget med, at man ofte, hvis du vil udvikle nye medicamenter, så er du egentlig begrænset af, at dine eksisterende supercomputer ikke kan regne på det. Og der kan man forestille sig, at en kvantecomputer vil kunne gå ind og løse et helt specifikt problem, som den er designet til at løse et specifikt problem, som kunne være at udvikle nye medicamenter, for eksempel nye kemiske processer, forstå dem, materialeudvikling osv. Så jeg tror, man skal se kvantecomputerteknologien meget som en, det vi kalder en cloud computing-teknologi, hvor man vil kunne løse meget, meget svære, specifikke problemer, men ikke som ikke til at erstatte din laptop på nuværende tidspunkt, det ligger meget, meget længere frem i tiden, men at løse dedikerede problemer, hvor vi kan se, at det kan vores computerteknologi. Og hvor langt er I så i det? Altså, hvornår er vi der? Men der er vi meget langt, faktisk. Og der snakker vi jo nok om en tidshorisont inden for 5 år, at man begynder at løse noget med kvantecomputerteknologi, hvor du ikke kender svaret i forvejen. Og det vil være en fantastisk milepæl for den her teknologi, som også vil have en enorm kommerciel relevans. Altså, hvis man kan vise, jamen, vores kvanteteknologi, vores kvantecomputer, kan regne noget ud, som vi ikke kender svaret på allerede. Om det så er det mest relevante spørgsmål dag 1, det vil det nok ikke være, men det vil være startskuddet til at gå videre. Sindssygt fascinerende. Tak skal du have. Tak skal du have.